Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Velkommen til en ny uge her ved morgenbordet af ugens første interview. Snak de positive ting. Det man vist på moderne firmadansk vil kalde en win-win-win situation. Okay, ja. Velkommen i studiet, kan jeg sige, fra Svendborg Ungdomsskole. Anders Strikker, der er projektmedarbejder, og det samme Nete Janum. Godmorgen og velkommen til jer begge to. Godmorgen. Tak. Og når jeg siger win-win-win, så er det jo fordi, at med lidt held, så får vi alle sammen noget ud af det, i det vores samfund bliver lidt bedre. Med lidt held, så får politikerne noget af det, at de bliver klogere. Og der er også nogle unge mennesker, der får noget, de kan skrive på CV'et, og også får lidt ekstra værktøjer i kassen. Med andre ord, politisk mesterlærer. Hvordan var det, I kom i tanke om det her? For det er jo jer, der har fundet på projektet oprindeligt, ikke? Jo. Jamen, det var sådan, at de seneste par år har været lidt svært at etablere et velfungerende ungeråd i Svendborg Kommune. Der har ikke været så mange medlemmer, og der har ikke været så meget interesse for det. Og så fik vi den tanke, at hvis man gav de unge lov til at komme med lidt bag kulissen og se, hvordan man egentlig laver politisk arbejde og hvordan en kommune fungerer som organisation, så kunne det være, at det ville skærpe deres interesse for lokalpolitik. Og nu hedder projektet jo politisk mesterlærer. Det er jo ikke sådan, at de skal kaste alt over bord og bare følge i hælene på en politiker 24-7. Men ideen er, at de får mulighed for at blive knyttet på en byrådspolitiker, og dermed altså få sådan lidt mere indsigt i, hvad er det, de render rundt og laver. Men jeg ved, det er jo også i virkeligheden politikernes mulighed for at få indblik i, hvad de yngre medlemmer af samfundet render rundt og laver. Ja, som du kalder det, en win-win. Det gør vi også. Altså, der skulle jo gerne være noget i det for politikerne, og der skulle også gerne være noget i det for den unge. Så det skulle gerne gå begge veje, ja, at de bruger hinanden i det her mesterlærerforløb. Og udover det selvfølgelig er en fantastisk mulighed, hvis man er interesseret i politik og i, hvordan beslutninger bliver taget, ja, så er det jo også ting af noget, der det skader nok ikke at have på CV'et, at man har lavet det, da man var ung. Og så sagde jeg jo win-win-win. Det sidste win, det er jo fordi, at hvis det så går, som man kunne måske håbe, ja, så er der jo nok nogle unge, der får politiske interesser. Hvem ved, så får vi måske også et stort og velfungerende ungeråd lige om lidt. Men hvordan fungerer det i praksis? Det skal vi tale om efter Ali Murs og Snoop Dogg. Her til morgen har jeg besøg i studiet fra Svendborg Ungdomsskole. Det er Anders og Nete, der er i studiet for at fortælle meget mere om politisk mesterlærer. Og jeg kan sige, altså ambitionen er jo ikke, at vi skal have uddannet en masse til at være klar til at gå i Folketinget om et år. Men ideen er jo at få introduceret dem for interesse for det, i hvordan det fungerer med folkestyret i Danmark, med demokratiet. Jeg ved, det er også noget, som I sådan i det daglige arbejde vel ellers går og laver ude på Svendborg Ungdomsskole. Det er noget, I har fokus på i forvejen. Ja. Det er noget, vi arbejder rigtig meget med. Altså, unge og demokrati er sådan en gennemgående ting på Svendborg Ungdomsskole. Vi har en demokratipakke, hvor vi inviterer unge mennesker til folkemøde og til Bruxelles, til EU og til i Folketinget og på folkemødet på Bornholm. Ja. Som en del af en pakke for at gøre dem demokratisk vågne. Ja, det er jo også en uddannelse. Men hvis man nu melder sig, og det kan man jo gøre, man kan gå ind på jeres hjemmeside og se, hvad det går ud på, og der er også en ansøgningspakke og så videre. Hvordan kommer det til at foregå i praksis? Jamen, politisk mesterlærer består af sådan 10 aktiviteter, fordelt hen over et halvt år. Og der er 3 workshops for de unge, som handler om forskellige ting. Den første handler om det her med en kommune som organisation. Hvilke opgaver varetager en kommune, hvordan er ledelsesniveauerne, hvordan er beslutningsprocesserne. Og det er kommunaldirektøren, der kommer til at varetage den workshop. Så kommer der 2 andre, der omhandler nogle andre ting. Jeg skal bare stoppe det der, fordi det er jo det der med, at man tænker, det må være sådan noget med at lave skaterbaner og sætte cykelstativ op og sådan noget. Men altså, kommuner laver også nogle kedelige ting som kloakering, ikke? Altså, det er godt nok ikke særlig spændende. Nej. Og det er det er en del af pakken. Ja. Og det er måske også det, man skal finde ud af, at det er en del af pakken. Og det er ikke bare at få en god idé og så udføre den. Der er en masse led, der skal igennem, og der er en masse ting, der skal afprøves. Og vi kan desværre ikke bare få det lige præcis, som vi gerne vil have det. Men det første kursus, kan man sige, hvor man lærer lidt mere om organisationen, så er der også 2 andre fokuspunkter. Ja, workshop 2, den handler om sådan noget med debat og argumentation og retorik, og hvordan bliver man dygtig til det, og hvilke virkemidler er der i det. Og den tredje handler om politik i praksis, hvor alle de unge så skal sidde og behandle et politisk emne på en eller anden måde. Og jeg tænker, det må jo også være altså sjovt, det der med at komme tæt på og sige, jamen det er jo ikke bare sådan, så politikerne kan få det, som de vil have det, fordi det er jo, der skal jo forhandle sig, også selvom det, man kan sige, det nok er lidt hårdere inde på borgen tit, jamen så selv i Svendborg Byrådet, der er folk jo ikke altid enige. Det er også det der med at lære at gå på kompromis, ja, og give noget og tage noget og blive enige og forhandle og komme med argumenter.
Og det er en vigtig del af det her. Og lige om lidt kan du høre mere om, hvordan du har mulighed for at komme i politisk mesterlære, hvis du er mellem 15 og 25 år gammel. Men inden da er det den seneste fra Sarah Larsson. Her er All The Time. Godmorgen. Her til morgen har jeg besøg fra Svendborg Ungdomsskole. Der er fokus på politisk mesterlære, som ideen hedder. Man kan sige, det er jo sådan en win-win-win-situation, fordi politikerne har mulighed for at finde ud af, hvad de yngre medlemmer af samfundet er interesseret i, har fokus på. De yngste har mulighed for at vide, hvad der sker i de politiske kredse. Og hvis alt går vel, sender det med, at der kommer et velfungerende stort Svendborg Ungeråd ud af det her. Jeg besøger her studiet af Nete og Anders, og det vi taler om er jo altså et forløb, hvor der er 13 politikere, der har sagt ja til, jeg vil både at blive elever og mentorer, kan man sige, ikke? Jo, det kan man sige. Det, der skal ske, det er jo, at nu skal I have en tilmelding, og jeg ved, I er rigtig interesseret i, der er rigtig mange, der tilmelder sig, fordi det kunne også være sjovt at se, hvor mange unge, der egentlig er interesseret i at gå ind i det her arbejde. Det er inde på jeres hjemmeside, og der er sådan en sort bjælke på toppen af hjemmesiden, hvor der lige i midten står politisk mesterlærer. Der skal man klikke, og så kan man altså se, hvad det handler om, og der er også sådan en ansøgningsskema osv. Hvornår er der ansøgningsfrist? Det er der den 2. oktober kl. 12. Og hvordan bliver forløbet så? Nu fortæller du sådan lidt om det praktiske, mere tænker. Det er vel også noget, at man sådan kommer tæt på sine politikere, eller hvordan? Jo, altså i forløbet, der ligger der også, at man deltager på gruppemøde og byrådsmøde med sine respektive politikere. Mm. Og forud for det, der mødes man på tomandshånd med politikeren og lærer, hvad er det for et møde, hvad skal der ske, hvad er strategien og hvordan ser dagsordenen ud? Hvordan forbereder man sig? Nu var det her i foråret, det blev besluttet fra politisk side, at man gerne ville det her projekt. Jeg ved, I var med på et byrådsmøde i maj. Altså, hvad fornemmer I? Hvad er det, politikerne glæder sig mest til ved det her? Jamen, jeg tror også bare, de glæder sig til at møde nogle unge mennesker. Og jeg tror også, og det kender vi jo alle sammen, når man laver noget, så er det meget godt nogle gange at blive spurgt om, hvorfor gør du egentlig det? Og hvad er grunden til, hvorfor gjorde du ikke sådan? Så jeg tænker, at det der med at blive forstyrret en lille smule til arbejde en gang imellem, kan også blive godt. Og jeg ved, så slutter det hele jo altså af, når man har været sådan hele forløbet igennem med, at så bliver der sådan en slags udtalelse fra politikeren, som man kan forhåbentlig, står der noget godt, som man kan altså glæde sig over resten af livet, og måske også have med en CV, sit CV og så videre. Ja. Og det er altså inde på jeres hjemmeside, man ansøger? Ja. Ja. Der ligger et lille ansøgningsskema, som man sådan kan bruge. Man kan også godt lade være. Men der ligger i hvert fald et forslag til, hvad man kan skrive om sig selv. Og det er altså den 2. oktober kl. 12 præcis, at der er ansøgningsfrist. Du går ind på Svendborg Ungdomsskoles hjemmeside, så kan du se meget mere. Jeg synes, det er sådan et fantastisk projekt. Og I har jo lovet at komme tilbage med både en politiker og en af de unge, så vi kan høre, hvordan samarbejdet fungerer eller ikke fungerer. Nu må vi se. Det vil vi meget gerne. Tak fordi I kom og fortalte mere. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.